Adam Velfart, hun er virkelig fed. Og så... Røg barnet. Men det er bare noget... Men du behøver ikke at presse mig bare. Det gør ondt. Der er alt for fissen, mand. Jeg føler, at jeg skal bruge en kæmpe kartoffel ud. Det gør du også. Altså, barnet var jo giseret med sådan sit halve. Og det er jo virkelig... Jeg skal have fartet. Okay. Hej. Og barnet skal have mælk. Mette viser sine patter i den video. Hvad er det, jeg siger? Hvad filmer? Nej, jeg er moren til det her barn her. Hvorfor kan I ikke se barnet? Det blev en bluse. Og en pude. Lindvolde. Du skal nok overleve. Så tag mig mælk. Nu skal vi sove. Okay, honey? I'm gonna take one time. Come sit and just leave, okay? Davy! Mit barn elsker JP. Den græder helt over, fordi hun ikke har mødt ham. Hvad græder du? Jeg kan ikke se Justin Bieber-koncert! Jeg skal nok skaffe dig billetter. Okay. Hvor gammel er det lige, du er? Jeg er blevet født i dag. Nej, jeg tror, jeg blev født i går. Ja. Oh my god. Det gjorde du også. Der var lige ikke. Ja. Jeg har ondt i maven. Nu er menstruationssmerter. Ja, det tænker jeg sige ligesom Michaela. Jeg er totalt febrig, fordi jeg har fået menstruation. Nå, jeg vil hjem nu. Nå, sådan går baby videre. Jeg er klar. Det er faktisk en fejl! Det er faktisk så hvad det? Kan du gøre? Nej, man kan jo lægge min blue. Så Sandra har gjort det. Jeg skal altså lige på toilet, men jeg har skal skide Sandra ud, mand. Hvor fed så lige er. Og så siger Stine. Fuck dig. Nu har jeg for det på toilet, okay? Mette Mave. Ja. Jeg går hjem.